Skal ja, dit tøj eller specialdesign mærkes op på en lækker måde, så er vores navnebånd en god løsning. Der er mange kreative mennesker, som lige netop bruger navnebånd, fordi det er let at sy på, samtidig med at det giver et meget personligt præg til de hjemmelavede værker. Navnebåndet er et vævet bånd, som du kan få i 10 eller 14 mm højde, hvor der bliver vævet tekst på efter dit ønske. Længden af båndet afhænger af, hvor mange tegn og hvilken skrifttype du vælger. Du har masser af muligheder med dette bånd, da de fås i mange forskellige farver og designs. De fås med og uden symbol. Der er mulighed for at vælge op til tre linjer tekst med hver 25 tegn på. Du skal dog være opmærksom på, at jo flere linjer tekst du ønsker, jo mindre bliver bogstaverne. Vi laver også navnebånd med sølv og med guldluekskarner, som gør, at båndet bliver lidt mere stift i det. Når du vælger luekskarner, så leverer vi altid 10% ekstra, da der kan forekomme få fejl i vævningen, og på denne måde ender du med at få det, du har betalt for, eller som oftest lidt flere. Navnebåndet kan vaskes helt op til 90 grader, så der er mulighed for at mærke stort set alt beklædning op. Mange bruger navnebåndet til deres egne hobbykreationer, men ønsker du et mærke med logo på, så skal du se på vores vædelabels.